Bent sover i sin seng. Nu er Bent vågen. Bent og Lise gemmer sig under dynen. Hvor er Bent? Bent er ikke under sengen. Bent er heller ikke her. Hvor er Bent? Bent er væk. Der var du jo. Det var da godt, jeg fandt dig. Okay. Skal ligesom båndet køre. Du skal have dynen på. Hvad? Nå jo. Bent sover i sin seng. Nu er Bent. Ah! Ja, det er godt. Jo.